I dag er en regnfuld dag, og det betyder, at jeg må arbejde indenfor. I går var også regnfuld, der fik jeg lige gjort hele væggen her klar til, at jeg lige skal have den pudset lidt ned, og så skal den have lidt maling her på et tidspunkt. Og det, jeg så skal i gang med i dag, det er simpelthen mit toiletskur. Skuret herovre, toilethuset. Der skal jeg simpelthen i gang. Og den står på isolering i dag. Så der er jo fint tørt herinde. At arbejde med rockuld, det er godt nok noget en tør fornøjelse. Jeg tror faktisk, der sidder lidt her på linsen. Og jeg føler simpelthen bare, at jeg har rockuld i munden, og jeg har rockuld i næsen, og jeg havde en maske på. Så det var altså nødvendigt lige at skylle ned. Men jeg er kommet rigtig langt. Faktisk er jeg færdig med isoleringen, næsten færdig med isoleringen. Der er kommet 10 cm isolering i loft. 10 cm isolering i væggene. Og det samme sådan hele vejen rundt. Og hjørnet her, den venter jeg lidt med. Fordi jeg har nemlig fundet ud af, at der drypper lidt op fra taget. Der er en samling, jeg ikke har fået lukket ordentligt. Så jeg har været i gang med at fuge rundt om, så jeg måske kan få lukket af. Og så venter jeg med at sætte rockwool rundt om deroppe, indtil jeg er helt sikker på, altså når det stopper med at regne, og om det er blevet tørt deroppe, så er jeg helt sikker på, at der ikke kommer vand ind i min konstruktion. Så er der jo kun vådrumsgips og loft, og så skal jeg i gang med gulvet. Jeg skal lige have det gravet ud, fordi der skal jo være et toilet herinde i gang. Men det er til den tid. Godmorgen. Det er en tidlig fredag morgen. Jeg er ved at gøre klar til dagens opgave. Jeg skal have sat vådrumsgips op i det nye toilethus. Men se lige her bag mig. Det japanske kirsebærtræ er sprunget ud. Nu har jeg en lille uges tid, hvor jeg kan stå og nyde synet. Og så er der ellers bare blade overalt hos naboen. På jorden. Overalt. Endda også på mine kartofler, som er begyndt at komme op. Min ribs. Og så har jeg en vinranke. Mit blommetræ. Så der sker lidt af hvert herude i kolonihaven. Lad os da lige træde ind, fordi jeg har allerede skåret det første stykke gips til. Jeg har ikke sat det fast endnu. Så det bliver spændende. Så lad os bare komme i gang. Så er jeg sådan set færdig herinde. Ja.
nogenlunde færdig. Jeg mangler lige en væg. Men skal vi lige se. Hvis jeg lige drejer rundt her, som I kan se, så har jeg fået det lavet det lille puslespil. Og I kan se væggen hernede bagved, den mangler jeg stadigvæk lige at få dækket ind. Jeg har stadigvæk en plade og lidt forskellige tilbage. Og ellers er det hele nu dækket ind med det her vådrumsgips. Og lige nu der mangler jeg sådan set egentlig bare at sparte det. Og så lige have gjort noget ved taget. Der er kommet lidt fugt ind, men det er heroppe på taget, og det er jo ikke så godt. Og det er jo fordi, jeg ikke rigtig har lukket af endnu op på taget, fordi jeg ikke er færdig med det endnu. Så det vil jeg lige få gjort. Og så må jeg lige lave det her tag om igen.